så er vi på vej over til den næste ø, vi skal over på. Eller, ja. Eller vi er her lige om lidt. Lige nu sidder vi fast med en propel, så fordi vi vejer for meget. Krølle og Simon, de venter bare på at komme ind og svømme i svømmepoolen. Ja, yeah. Har vi svømmepool? Har vi det? Måske. Sommer er der på vej til downtown. Ja, vi er kommet til Don Sol. Sammen med ham med kunden der, der kører. Kan du sige hallo? Nej, han må ikke sige noget, når han kører. Vi skal til downtown for at købe nogle gaver med hjem. Skal vi det? Ja, ja. Hvor fanden er vi på vej hen? Vi har faktisk ikke engang givet penge endnu. Måske har vi ikke en penge. Men vi skal i hvert fald Don Sol nu. Afsikker Nas. Ja, lange kitty-kutty. Så nu er vi kommet til downtown og har fandme Filippin over det hele. Og her er fandme hyggeligt. Vi skal nok, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave. Der er ikke sådan lige de fede ting at shoppe. Der er mest is og kager og slik. Ja, og så er der fandme mange filippinere. Altså, de griner alle sammen ind, når man går. Ej, der står to lækre chicks derovre. Skulle det vide, hvis det var sådan der. Hvad sker der her? Where are you from? Hello? Where are you from? From Sweden. Are you from Sweden? Yeah. Oh, Sweden girls. I love the Sweden girls. Hello. Nå, men vi skal også videre, fordi at det var den her, vi kørte i. Det ved jeg ikke. Det var vores personlige chauffør. Når vi pifter, kommer han som lyner. Maja, jeg kunne bare ikke lade være med at købe nogle caps, når de koster 14 kroner. Så vi har lige været inde og fuldstændig tømme sparebøsten. Og så har vi givet 14 kroner til de der filippinere og købt fucking fede caps. Ja, man. Er de ikke seje? Alle de der over i Danmark, de kommer bare til en kold kæft, hvor er det rige egentlig. Altså prøv at kigge. Vi går over Filippiner, så er vi fucking seje, man. Prøv at kigge. Vi ligner sådan nogle på MGP. Ja, vi er med i MGP. Hallo. Hej. Hej. Er jeg cool med... Jeg er med i MGP. Ja, jeg er en af de cool guys. Ja, yeah, de kan lide mig. Det kan også være bandemedlemmer, Abel. Ej, man. Ingen af de der bandemedlemmer. Hallo. Hvad så er jeg? Er jeg med i MGP, eller hvad? Er jeg cool? Er det? Fuck, hvor er jeg sej. Så er der blevet købt hurtige briller. Ja. Yeah. Never slowing down. Hvem er hurtigt? Skal vi løbe om kamp? Jo, for never walk alone. Jeg tror nok også lige, jeg er hurtigt en gang. Jeg går pæk, start, man. Skal vi løbe om kamp, Mads? Er du klar? Kom, vi løber lige om kamp. Klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Top, mit bum. Gjorde jeg? Ja, jeg står... Ja. Det er så meget hurtigt. Hurtigt briller. Så nu er vi inde i et supermarked. Og har fandme mange varer. Er det rigtigt, Mads? Ja, det er i hvert fald hurtigt briller. Er det psykobændigt? Hvor lyset? Pæt særligt, man! Det er bare 100 vejer. Og England. Gud, vi skal hurtigt videre. Ja, ja. Er I hurtige, eller hvad? Ja! Er I hurtige, den der? Ja, ja! Er de hurtige, de her, Frederik? De er hurtige, dem der. Altså, er I 100% hurtige, eller er I kun 50? Det er det hele. Siger. Hallo, drenge, skal vi lave et nyt hashtag, eller hvad? Hashtag hurtig, hashtag hurtig brev. Hashtag hurtig. Hashtag never go and go. Hashtag, de forstår ikke, hvad vi siger. Lad brillerne bestemme. Ja. Brillerne bestemmer. Er du hurtig, Simon? I'm fast. Hey, Armin, hvis du ser med, ikke? Ham her, han er nok ham, som minder mest om dig. Ja. Han spiller FIFA, ja. Han kikset, og så går han med hurtige briller, ligesom dig. Kikset. Faktisk fucking kikset. Ej, han er cool nok, ham her. Er det rigtigt, Simon? Mm. Du vil godt lige her, ikke? Der skal du altså sætte farten ned. Du skal sige, ja, stop. Du er nødt til at sætte farten her ned, fordi der er skole lige herovre. Og så er du nødt til at sætte farten ned. Det er du nødt til. Ja, ja, jamen, du forstår godt, hvad jeg mener. Men altså, er det fedt at bo her? Ja, jeg synes også, det er mega fedt at være her og sådan noget, men... Jamen, jeg smutter altså, så kan du blive her. Yep. Hello, guys! Hello! Så er der skole herop, og I ved det ikke, men herover der kan de også finde ud af at sige walle walle. Walle walle! Walle! Altså, de kan finde ud af det alle andre. Jeg har lært alle filippinere at sige walle walle. Walle walle! Walle walle! Walle walle! Vi har alle sammen lært det der walle walle, altså. Det er jo for sygt det her, det er. Jo, så vi kunne bare hjem, mand. Så går det fandme hurtigt, det går, mand. Ja, det var fandme. Vi kunne bare hjem nu. Vi har købt os nogle fucking fede caps. Og nogle fucking fede briller, mand. Ja. Og med et år, så bliver det her mode i filippinerne. Ja, hey. Vi ses på resortet.
så nu er vi ude og sejle. Vi skal kigge efter hvalhajer. Og de er kraftedeme store, de er 20 meter lange. Og dem skal vi ned og dykke med. Og jeg hader fisk. Og jeg hader panser. Det er det eneste, de spiser. Jeg elsker at dykke. Vi skal nok fange de hvalhajer. Vi skal være herude i 3 timer, indtil vi finder dem. Men altså, jeg har jo et øje, der kan spotte de der hvalhajer. Så den er fundet lige om lidt. Så nu har vi været på båden i omkring 2 timer. Der var ingen hvalhajer. Jeg ved ikke, hvad der sker. Altså, jeg havde regnet med, at der var 1000 hvalhajer, så men, ser vi ikke nogen, mand. Prøv ikke herover bagved. Jeg skal måske have de her. Er det ikke bare lige her på? Sådan nogle billabong, ikke? Og så der tænker man billabong. Tænker man Albert Affion. Hashtag lige Albert Affion. Det vil være fedt. Nej. Nu har vi så fået lov til at gå rundt i byen og opleve en masse spændende ting. Og mig og Andreas, vi er så endt ude i et slumkvarter, hvor der er lidt kirke derovre, og så er der lidt, jeg tror, det er sådan noget parkour, man kan lave her, lidt rundt omkring. Altså, det er jo slump, det her, ikke? Folk, de bor meget fattigt, så jeg ved ikke, om de får et chok, når de ser, at vi går og filmer med iPhone 6. Nu går vi ind og ser, hvordan der er en filippinsk familie. Det kan enten være, at de bliver bange, eller så kan det være, at de elsker os. Jeg tror nok på det sidste. Kom. Nu sniger vi os tættere ind på familien, og vi skal lige kende dem. Hallo. Sorry. Yeah. Nu vil han prøve at bade mig. Det ved jeg ikke. Hallo. Jeg skal lige sige, at vi ikke har mødt den her familie før. Do you live here? Can we see your house? Yes. Yes. Kom med, drammer. En flæskesvær. Kikiam. Kikiam? Kikiam. Så det er ikke flæskesvær? No flæskesvær. Og de har fjernsyn. Men de bor rigtig fedt her. Er det fedt at bo i slummen? It is nice to live here. Yes. Yes. Mm. We from Denmark. So we live in Copenhagen. Do you know Denmark? H.C. Andersen? No. Kender du Mick Øgendahl? I got understand you speak in English. Yeah, yeah. You know Mick Øgendahl? No. What about The Little Mermaid? Nej, han kender ikke Danmark. Okay. It's a nice house. Oh, can I look at this? Jungle. Hold nu kæft, mand. Så er det knive, Amor. Ja. Jungle, yeah, that's nice. Jungle. Den skal du nok lige have. Vi smutter nu. Yeah, we're going now. Bye-bye. It was nice to see your house. Ja, så vi har lært lidt mere om slummen og hvordan folk bor her. Og det er bambus med bambus på. Og det er derfor, jeg har lavet en sang, der hedder Bambu. Gå ind og hør den. Ja. Så, nu har vi snedet os ind i en filippinsk have. Og de har vasketøj og... Så lidt hunde. Hello. It's very beautiful. Do you live here? Yes. Is the dog dangerous? Yes. Okay, there, Mike. Yeah, but Okay, good luck. Fordi den skal ikke bide mig. You know Denmark? Yep. Yep. What do you know from? What? From Europe? Yeah. Do you know Rasmus Seebach? Tommy Seebach kender mig. Du er en lille Tommy Seebach fan, er du? I'm already 47 years old. Okay. Men du kan godt lide Thomas Seebach. Du know Melodi Grand Prix. Du ved Emma P, den der. Hey, jeg vil snakke med dig. Hey, jeg vil snakke med dig. Fordi, men du ser den anden vej. Ja, yeah, den. Wish to get with you. Okay, vi følger lige med ham. Hey, but I have a better. Ja. Yeah. Der skal du også lige være med. Der er nok hund, den bider. Den bider. Han holder den. Ja, tak. Ja, thank you. Okay. Kommer du bare med, Drenner? Jeg håber ikke, det er ligesom i USA, hvor det er ulovligt at gå ind på folks ejendomme. Nu er det ligesom at være i Kina, ikke? Altså, har blomster og har et glæde med. Nej, can I try to lift this? Ja. Yeah. Okay.
Jeg kan godt. Jeg er stærk. Ej, du skal fandme ikke grine af mig. Nej, den er kraftedeme ikke for tung for mig. Can I go in there? Okay. There's no animals? No. Okay, ja. Det manden lige fortalte, det er, at sådan her hytter, det boede man i gamle dage i Filippinerne. Hvor de, skal se, så var de naboer. Og så sad de bare her og lavede bådet. Og så er der køkken derovre. Det er fandme smart, der. Okay, men vi talte om Tommy Seebach før. Har du nogle plader, vi kan høre, eller? Så... Han synger lige. Måske senere kan vi få lov til at høre en Tommy Seebach plade. Do you want to, you know, dance? Yeah, just think so. You don't think so? Ja, det er Bamboo. Er den nice? Den er nice, nemlig. De elsker den. Det bliver et hit hernede. Ja, Denmark. You are so foggy. Do you know you're foggy? Foggy. Handsome. Okay, nok godt. Ja. Nu tror jeg, vi skal gå. Nu tror jeg, vi skal gå. Nice to see the house. Ja. Kom nu, drikker. Kom nu. We're going to resort there. We need to go. Can you hold the door? Nu skal vi bare væk. Vi skal ikke komme nu, drikker. Kom nu. Ja, det her det er så vores taxamand, og han har kørt mig og Andreas hele vejen ind til downtown, ind til det her flotte sted. Det er virkelig lækkert. Du er en lækker fyr. Ja, det er han, det siger til, at han er. Kan du køre hurtigt i den her? Jeg kan kraftedeme køre hurtigt. Ja, thank you. Så, nu har han kørt os hele vejen hjem med taxamanden, og der er lidt problemer. Han vil have lidt flere penge end forventet. Vi ved ikke, hvad vi skal gøre nu. Han vil have 500 peters, og han siger, han ikke får mad derhjemme. Se, han skal have penge. Hold nu kæft, mand. I only have 100 peters. Vi kan altså ikke give dig tilbage, for dræber, vi må løbe. What? Ja, dræber, du står med den her. Jeg gider ikke betale ham der. Han skal kraftedeme ikke have noget pizza af mig eller noget. Nu har vi så fløjet de 20 timer deromkring. Og vi er også, eller vi er kommet til København, så vi tog på vej til Helsingør. Ja. Og det er, folk er rigtig trætte. Prøv lige at filme det op. Ja, altså, træt, så mener vi træt, ikke? Vi er bare overtræt lige nu, så det er ikke noget... Ja, men jeg tror, der er en gæst, der gerne vil sige farvel. Husk at like den her video, hvis I gerne vil have flere vlogs. Hvis I gør det, så skal jeg en løgn af jer med mit barberkniv. Så smører jeg jeres næse ind i squashkage. Nej, det var forkert.